Yes, vi har om aktiv og passiv. Ja. Og jeg er aktiv, og denne sætning er aktiv, fordi at ordet aktiv i denne sætning er objektet. Og jeg er passiv, og den her sætning er passiv, fordi at passiv, som var objektet, eller aktiv, som var objektet herover, er blevet til subjektet herover. Og subjektet er gjort til agens af mig. Jeps, og for at understrege det endnu mere, så har vi nogle flere eksempler, hvor en aktiv sætning kunne være Søren elsker Pernille, hvor Søren er grundled, og Pernille er genstandsled. Her kan vi se, at det er grundledet, som udfører handlingen, altså det er Søren, der elsker Pernille. Hvorimod hvis sætningen skulle være passiv, så vil det være byttet om, eller det vil stadig være Pernille, som blev elsket af Søren, men ordstillingen vil være byttet om, således at det er Pernille elskes af Søren. Nu må derfor det her lille s på, så vi ved, om det er en passiv eller en aktiv sætning.